Clara. I det her år har jeg været en del af FCM's pigelicenshold side. Vi har haft en mega god oplevelse sammen. F.eks. Beef Cup eller nogle af de indløse stævner, som nogle af os har været til. Vi har haft nogle mega gode trænere, som altid har hjulpet os, hvis vi havde svært med noget. Og jeg har virkelig udviklet mig meget teknisk i bolden. Og ja, noget af det bedste, det har bare været sammenholdet på holdet. Det har bare været virkelig godt, og så har jeg fået en hel masse nye venner.